Sindssygt strike. Strike. Så kom en gang til. Fastball, 151. Elisa. Det er så vildt. Det må jeg prøve. Ej, det var skidt. Det var ret vildt. Strike. No. Out. Fedt. Så er det bare hvid skærm. Så er det bare her streg. Yes. Nej! Fik det en single? Nej, det er godt. Okay. 151. Prøv lige at bruge hele armen. Nej! Hold lort! Seriøst? Det var home run. Ej, jo, det var det kraftedeme. Haha, hvor er det skidt. Nej, der tabte jeg jo næsten, men nu får de 5 minutter, altså. Fucking clown der. Prøv lige at bruge hele kroppen en gang. Bare en gang.